cosa ti dico in danno di già. Quelli no, thank you.
Oh,
Thank you.
vil stå. Uden dig er der intet jeg kan holde. Uden dig vil det være en kold og brå. Men sammen med dig er altid hul tilbage. Sammen med dig bliver problemerne så små. Sammen med dig thank you.
Tak.